Borgmester Helle Gade, Silkeborg Kommune. Vi har indfanget dig i et travlt øjeblik og et travlt øjeblik for festivalen. Kan du give os bare lige en kort opdatering på, hvad mærker du? Danmarks Outdoor Festival ruller ind fra i morgen. Dørene åbner kl. 15. Hvad er din oplevelse? Spænding. Altså, der er ingen tvivl om, at spænding og stemning er de ord, som popper op i mig, når jeg hører, at I er i gang igen. Men faktisk også atmosfæren omkring at gå ind til jeres festival, hvor jeg tænker, at I er så gode til at skabe de her stemningsbilleder. I er gode til at lave fællesskaber på tværs af nationaliteter, på tværs af mennesker. Så alle, der kommer, de vil få en oplevelse ud over det sædvanlige, og jeg kan kun sige god fornøjelse. Jonas, du er frivillig her på Danmarks Outdoor Festival. Hvorfor er du det? Det er jeg, fordi at jeg kan egentlig godt lide det fællesskab, der er, og ja, jeg synes, det er hyggeligt. Det er nærmest ligesom at være en del af familien, når at man er med under hele festivalen. Og ja, det synes jeg egentlig, det har været lige siden år 1. Og ja, det hele den her hyggelige familiestemning, der er, der egentlig gør, at jeg bliver ved med at komme tilbage. Det er på grund af, i 18, der blev opereret i mit knæ, og så i stedet for at sidde hjemme på min kondicykel, så begyndte jeg at gå langt, og så kom man ind på Facebook og opdagede Outdoor Festivalen, og så var jeg med det første år, torsdag, fredag og lørdag også. Så sidste 2 år har jeg været med fra mandag, og så hele ugen ud. Så står vi her igen, Helle. Ja, det gør vi. Det er jo fjerde gang, at Danmarks Outdoor Festival er i Silkeborg. Og jeg tænker bare, at vi skal mødes det smukkeste sted. Ja. Altså hvis vi lige kigger ud, ikke også? Det er jo det, der er helt særligt ved Silkeborg. At naturen bor inde i byen. Ja. Eller vi bor inde i naturen. Jeg ved ikke helt, hvordan vi skal fortælle det. Jeg tror faktisk, det er os, der bor i naturen. For jeg tror faktisk, at naturen lå her, før vi kom til. Ja, det tænker jeg også. Ja. Hvad betyder det for Silkeborg at være Danmarks outdoor hovedstad med den her ramme, fantastiske ramme? Jamen, det betyder alverden. Altså, vi prøver at inkludere og inddrage naturen så meget i det, som vi faktisk gør som kommunal myndighed. Det er, at vi prøver at inddrage den i alt, hvad der hedder sundhed og aktiviteter, men faktisk også i forhold til helbredende virkning. Hvis du for eksempel har været kræftramt, jamen så har vi noget, der hedder naturkræfter, altså hvor vi faktisk tager mænd, det er så primært mænd, vi lige har lavet noget for, ud i naturen og får den der påvirkning, som naturen kan give i forhold til afslapning og afstressning og faktisk fokusere på noget andet. Så vi bruger det i alle de funktioner, som vi overhovedet kan komme til. Hej og velkommen til dagens program. Vi befinder os i dag i Silkeborg ved Remstrup Lund Plejecenter og Genoptræningscenter. Men vi skal selvfølgelig ikke på plejehjem i dag, og vi skal heller ikke ind og genoptræne. For herinde under det her plejecenter, der befinder Silkeborgs gamle kommandocentral, som var aktiv under den kolde krig. Og til det, der har vi en aftale med Dansk Koldkrigsforening og Erling, som har lovet os en lille rundtur i den her unikke bunker, som gemmer sig her. Kom med. Det må være Erling. Det er Erling, ja. Pæn goddag, Erling. Velkommen til. Tusind tak, fordi vi måtte komme. Jeg har glædet mig utrolig meget til i dag. Du er velkommen. Og du kan måske fortælle seerne derude, hvad det er, vi skal opleve i dag. Vi skal ned og se på. Bygningen, vi skal ned og se på, det er det, vi kalder den civile kommandocentral, som stammer fra tiden under den kolde krig. Bygningen, vi skal ned og se, den er på 200 kvadratmeter. Den blev bygget i 1964, og det var på grund af,
at vi sidst i 40'erne var blevet medlem af NATO, og den kolde krig blev lidt varmere undervejs. Og så kom der krav om, at man skulle have en alarmcentral, en styrebunker, der var atomsikkert. Med os i studiet har vi i dag medvært Bjørn Olsen og flere eksperter. Vil du introducere videre, Bjørn? Jo, tak skal du have, Niels. Jamen, jeg hedder jo som sagt Bjørn Olsen, og jeg er også med i Det Fælles Bedste, og så er jeg ud over det også medlem af Alternativet i Aarhus, og har i den forbindelse været med til at sidde i forhandlingerne omkring den grønne mobilitetsplan. Så har været lidt inde omkring mobilitetsplanen derfra også, og glæder mig til at være med til at stille lidt spørgsmål til det her i løbet af den næste times tid. Jeg synes, vi skal gå videre og høre jer andre, for jeg introducerede også Susanne Kravak, hvis du vil introducere dig selv. Ja, jamen jeg har arbejdet med mobilitet og klima og miljø i et meget langt arbejdsliv, både i rådgiverbranchen, i vidensinstitutioner, kommuner og stat, og noget af det sidste, nej ikke det aller sidste, for det var Concito, men før det havde jeg fornøjelsen af at arbejde sammen med Morten i Aarhus Kommune. Og det var en passende overgang til dig, Morten. Vil du præsentere dig selv? Ja tak. Jeg hedder Morten Rejsen og er afdelingsleder for mobilitet i Aarhus Kommune, og vi har jo blandt andet leveret en del af det faglige input, som den grønne mobilitetsplan er forhandlet på baggrund af, og har også haft en glæde at have haft Susanne på et tidspunkt som afdelingsleder, da hun var i Aarhus. Ja, tak Morten. Og Niklas Overstrup, hvis du vil præsentere dig selv også. Ja tak, jeg kommer fra Rådet for Bæredygtig Trafik, og vi er jo sådan, som man jo gerne kalder det, en NGO, Non-Government Organization, med en stor fokus på at fremme bæredygtig transport i Danmark og ud af landet. Hans Mønter, som vil fortælle om sine 41 år med militæret i forsvaret, og så om tilværelsen som vinbonde. Godt. Nu skal I sætte jer, så I kan se der, fordi jeg er ikke i stand til at holde et foredrag eller en præsentation uden at være bistået af sådan en skærm der med en masse billeder på. Normalt var det tekst, men det giver ikke mening at komme med en masse tekst i det her. Det er bedre at have nogle billeder. Mit navn er Hans Mønter, som Rita sagde. Og for de, der ikke kender mig, så bor jeg ude på Coop Skovvej i Coop Skov mellem Ryomgård og Kolin. I det her gule hus, stråtægte hus, der ligger op på åsen. Og med den her mærkelige bygning, halvrund bygning nede ved vejen, som er i gang med at blive bygget. Der har jeg bygget vingården uden, og det er det, jeg skal fortælle om. Hvorfor jeg kunne finde på at flytte herud og plante 3200 vinstokke og begynde at lave vin. Og ikke bare gå på golfbanen og hygge mig. Så det er egentlig det, mit foredrag kommer til at handle om. Hvad er det, jeg har oplevet i min tid i forsvaret, som har, synes jeg selv, været ufattelig interessant og meget spændende, meget lærerig, meget omrejsende. Og hvorfor har jeg så valgt et otium, som kræver betydeligt meget mere af mig fysisk og sikkert også mentalt, end det gjorde at være i forsvaret. Men det kommer jeg ind på. Temaet er soldaten, der udskiftede geværet med beskærsaksen. Hvor jeg blev født hernede i Næstved, flyttede op til Ryomgård, da jeg var barn. Og så har jeg været rundt, som I kan se der, lidt forskellige steder. Og er nu tilbage på åstedet. Så der er nogle cirkler, der er sluttet, som jeg vil komme ind på. Hej og velkommen til dagens program. Vi er i dag taget til Kompedal-lejren, landets første militærnægterlejr. Og mon ikke, der også er flere historier. Og til det, der har vi en aftale med Marianne Hårgaard, som skal lede os igennem turen her på lejren og det nærliggende område. Kom med.
Hej Marianne. Dejligt at se dig. Og tak fordi, at du vil lede os igennem det her imponerende område. Jamen selvfølgelig. Velkommen til. Godt at se dig. Tak. Ja, i lige måde. Hvad skal vi sådan helt nøjagtigt opleve i dag? Jamen, I skal høre lidt om Kommedal-lejren og om Kommedal Plantage, som vi står midt i. Fordi der er en fantastisk historie her, som trækker tråde helt tilbage til middelalderen, og faktisk længere tilbage, og helt frem til i dag. Så vi skal på en længere rejse, faktisk. Det lyder rigtig spændende. Jeg har set frem til at komme med rundt med dig igen. Ja. Sidst vi mødte hinanden, det var jo ude på dit museum. Ja, ude på Blikegnen. Lige præcis. Ja. Så må vi se, hvad vi kan fortælle herfra. Ja, det er jo det. Hvordan kan det være, at I har valgt at fortælle den her historie? Jamen, jeg tror egentlig, det var lige op til, at Danmark blev lukket ned med corona og sådan noget. Så fik jeg sådan en idé om, at vi kunne da lave nogle vandringer, fordi fortællingerne hober sig op her. Der er simpelthen så mange gode historier at fortælle af. Og så tænkte jeg, jamen det kan vi da lige så godt tage derude, hvor de er fundet sted. Så lad os da tage en vandring. Og lige siden 2020, der har jeg holdt et par, måske 3-4 vandringer om året. Og hver gang, der er de blevet simpelthen revet væk. Det er sådan nogle aftenvandringer, vi mødes kl. 19.30. Og så går vi faktisk ud i plantagen, indtil der solen går ned. Så det er omkring kl. 9 i efteråret, i hvert fald ikke i sensommeren. Men ellers så, den slutter der omkring, ikke? Og så får man alle de her fortællinger med. Men hvad sker der så, da du bliver de her 15 år, siden at du så forsvinder herfra? Så sker der det, at så kommer jeg ud på Friesenbreitens ungdomsskole og er der et år. Ude ved Hammel. Ja. Og da det år, det var gået, så kom jeg ud og tjene ude i Skelhøje, som ligger lige herude bag ved Dollerup, og var ved konsulentejt et stykke tid. Og så har jeg, nu kan jeg ikke sige at sætte årene på, men jeg har faktisk været rigtig mange steder, for så var jeg så var jeg soldat. Jeg har været på landbrugsskole over på Sjælland. Jeg har været nede på Statens Redskabsprøve på Bygholm i Horsens, hvor man prøver landbrugsmaskiner og sådan nogle ting her. Jeg har tjent den allerbedste plads, jeg nogensinde har haft. Det var faktisk op på Sødal Hovedgård ved Peter Giversen. Op på Rødding, her uden for byen. Ja. Den opmærksomme seer vil nok også kunne huske John fra nogle andre programmer, vi har lavet. Og det var det, der var anledningen til, at vi står her. I det øjeblik, at den går her, staten overtager gården efter den værnemager, entreprenør Mikkelsen, som købte den i, nu skal jeg passe på med alle de årstal, dem kan jeg ikke helt klare, men han har købt den af manden, som Poul Agner, som I ser deroppe. Han solgte den på grund af, at han skulle med et eller andet med Finlandskrigen og sådan, når han skulle derop. Jeg kan ikke det der rigtigt. Men han havde 2 børn, Poul Agner. De hed Bum og Tommy. Dem kan jeg huske nu. Ja.